Tak for indbydelsen fra selskabet her, og øh, rigtig hjertelig velkommen. Jeg er meget ydmyg, og jeg er meget imponeret. Inden for de seneste få måneder er det her den sjette offentlige forelæsning over emnet tarmbakterier. For en måned siden havde vi nok rekorden her i København med mange hundrede i en lundbæk fond forelæsning på Emdrup I sidste uge var der en lignende i Aarhus. Om 14 dage er der en lignende på Folkeuniversitetet her i København. Og det pinse har vi et stort talkshow på Hartland Festivalen på es Eskov Slot. Så jeg er meget imponeret over den overvældende interesse, det er for bakterieforskning. Mit ønske i aften, det er, at I vil få en oplevelse, hvor I vil gå herfra med en anden selvforståelse. Det lyder en lille smule prætentiøst, men et hjørne skal vi starte. Og så har jeg i hvert fald mulighed for at skuffe en masse mennesker. Jeg vil starte med det retoriske spørgsmål. Kan du lide bakterier? Og I vil jo nok svare retorisk tilbage. Det var da et underligt spørgsmål. Selvfølgelig frygter vi bakterier. Blot se den her meget, meget forkortede liste af nogle af de meget alvorlige bakteriearter, som vi hele tiden bliver truet af. I kan vælge mellem tuberkulose, guldstafel, kokker, cholera, mælkbrand, multiresistente bakterier, som journalister holder meget af og fortæller om pestbakterier, som var lige ved at udrydde os alle sammen for flere hundrede år siden. Men en god kokker, som selv for få måneder siden slog børn ihjel i Danmark. Forskellige former for Salmonella, Campylobacter, som giver os fødevarer, forgiftninger af alvorlig art, streptokokker, som også lynhurtigt kan slå os ihjel, kihoste bakterier, stivkrampebakterier og mange andre. Ude i marken kan I se nogle forførende billeder. De ser smukke ud i animation og 3D, men lad jer ikke forføre af bakteriernes verden. Men hvis du ikke bryder dig om bakterier, ja, så befinder du dig virkelig på den forkerte planet. Og det tror jeg, jeg lige skal synke lidt på og tænke over. Du og jeg er født på bakteriernes planet. Det er ikke vores planet. Det er bakteriernes planet. Jordens oprindelige beboere det var arkebakterier og cyanobakterierne. Og de skønnes at have været her i mindst 3 milliarder år, kort tid efter de første bombardementer af planeten her. Det er også tankevækkende, at de til sammen vejer mere end alle jordens planter og dyr. Og vores store problem er, at vi som mennesker kun har kendt dem et lille, lille bitte segment af deres historie. Nemlig i 340 år er det nu siden, at den første bakteriolog prøver at definere et bakteriebegreb. Så er der er alt mulig grund til at være ydmyg sammen med jer i aften. Vi har at gøre med de oprindelige levende organismer, på den her planet. I ved det jo godt, vi har udviklet os ud fra dem, og de er stadigvæk med os. Men vi har nok glemt det i vid udstrækning. Der er alt mulig grund til, som jeg startede med at sige, at frygte bakterier. Og det er de bakterier, som sådan, med en grov inddeling kan kalde de patogene bakterier, de sygdomsfremkaldende bakterier. Men det vi har glemt, det er glæden over langt, langt de fleste bakteriearter. De bakterier, som vi kalder de mutualistiske bakterier, eller de kommensale bakterier. De mutualistiske betyder jo, at der er en symbiose, der er en gensidig fordel. Og vi som primater, vi tilbyder os selv som et hotel. Et hotel. Vi giver logi, vi giver mad, en tilpas temperatur, en tilpas fugtighed. Til gengæld er de mutualistiske bakterier verdens største kemifabrik, som er inde i dig og i mig. Så hvis en eller anden en gang imellem bliver lidt mismodig og føler sig ensom, så har jeg et råd. Du skal ikke gå til psykiater eller psykolog. Glem det. Du er aldrig alene. En hver af os er mange. Og nogle gange ved vi jo godt, at vi elsker, der er måske ikke noget bedre end at udveksle mange med en anden, som man holder meget af. Og bare lige for at sætte det hele i perspektiv, der er flere bakterier i din mund, end der er mennesker på jorden. Og i et enderligt, sådan et rigtig dejligt, dybt, tunge kys, der udveksles der omkring 80 millioner bakterier. Og det er en af de største gaver, vi kan give hinanden. Pubertetsbørn vil bruge andre udtryk, ulækkert osv., men det gør det jo selv. Men også der værdsætter et rigtig dejligt blødt kys, ved, at det styrker vores identitet. Det er et kærlighedsudtryk, men det er også noget meget prosaisk. Det er den bedste måde at styrke sin immunitet, sin modstandskraft, forudsat at den anden ikke lige løber rundt med en forkølelse eller en influenza. Se, det jeg gerne vil have jer til i aften, det er at tænke lidt over jeres opfattelse af jer selv. Jeg tror, at tiden er kommet, hvor vi må tage de store ord i munden og begynder at revurdere os selv som mennesker. Mennesket udgør til sammen med det gavnlige bakterier, hvoraf der er rigtig, rigtig mange, det videnskabsfolk kalder en superorganisme. Det her det er en lille tegning fra et amerikansk bakterieforskningsinitiativ, som startede 2007, og som hedder det Humane Mikrobiomprojekt. Og det samme, på det samme tidspunkt fik vi her i Europa, og her i Danmark, startet et lignende europæisk initiativ. Det europæiske vil jeg til, vende tilbage til. Det er altid farligt at bruge store ord, men det har været et, et slags spring fremad i vores forståelse af hvem vi er. Vi ved nu, at på vores hud, som I kan se, der er flasher her, har vi jo omkring 1.000 forskellige bakteriearter. Det andet sted, hvor der er rigtig mange, det er hernede med tarmkanalen Der er også cirka 1.000 men vi har den i alle vores hulrum, i næsen, i munden, i spiserødder, i luftvejene. De er så at sige overalt. I kvindens vagina er der mange forskellige bakteriearter. Jeg ja, selv inde i vores krop ved vi nu, det vi indtil for halvandet år siden troede var sterilt, og som kirurgerne gør sig store umage med at holde steril under en operation, og det skal de sandelig også. Men selv indvendigt, i det vi har indtil videre betragtet som værende sterilt, ser det ud til at være bakterier. Det er også tankevækkende, at vi er opbygget på den måde, at der er 10 gange flere bakterieceller, end der er menneskeceller i os. Det gælder, når vi taler om celler med DNA-indhold. Det gælder ikke, hvis man tager røde blodceller med, som ikke har DNA i sig. Så måske vi lige igen træde et skridt tilbage. Og I ved, at vi har en fantastisk dronning, en majestæt, som siger vi om sig selv. De er der har været så heldige at være i audiens, ved det at øh, hun bruger vi om sig selv, og øh, selvfølgelig skal man bakke baglæns ud, når vi har været i audiens. Men måske vi skulle lære lidt af hende, og spørge os selv i en fortrolig stund, hvem er vi? Og i hvert fald, hvis der var demokrati i vores hvor der skulle stemmes om navn, så jeg tror at jeg ikke, der var mange, der hed Jensen og Petersen og Hansen, så var der et eller andet med bakterier i efternavnet. Se, hvad er en bakterie egentlig? Er det svært at svare på, fordi der er så mange, tusinde forskellige bakteriearter, Og de er så vidt forskellige. Men hvis vi skal gøre det enkelt, så ser det ud sådan, som det her. En bakterie er det, vi i det videnskabelige sprog kalder en prokaryot. vores egne celler som primater, som dyr eller som menneske kalder vi eukaryoter. Og bakteriecellen, den er kendetegnet ved at være encellet, og den har ikke nogen cellekerne. Til gengæld har den sin DNA, det er det den liggende i et kromosom og i noget, vi kalder plasmider. Så det er, hvad vi kalder en primitiv celle, men tager ikke fejl. Den er ekstremt begavet. Og vi er jo aldrig i tvivl, når vi bliver ramt af de sygdomsfremkaldende bakterier, hvor stor en magt de har over os. Sygdomsfremkaldende bakterier. Det vi har været på bare bund med indtil for ganske nylig, det er, hvilken magt de gavnlige bakterier har over os. Og jeg skal komme tilbage til, hvorfor vi ikke rigtig har haft forståelse for det. Bakterier de kan opspores og karakteriseres på rigtig mange måder. Her er bare nogle af dem, de kendte det her mikroskopi. Man kan dyrke dem på forskellige substrater i Petriskåle. Man kan karakterisere dem kemisk på rigtig, rigtig mange måder, fysiologisk. Og inden for de sidste 10-15 år, er man begyndt at karakterisere dem ud fra det, vi kalder nukleinsyre. Det er det, I ved, det er byggesten som vores DNA og RNA er opbygget af. Det, jeg vil gerne vil diskutere med jer i aften, det er det sted, hvor vi har allerflest bakterier. Og det er i vores tarme. Der har vi 50 millioner millioner. Det vil sige 50 billioner. Det er så astronomisk Astronomiske tal, så ingen af os rigtig de kan forholde os til det. Tilsammen varer det hos et voksen menneske mellem 1 og 2 kilo. Og de dækker svarende til en studenterhybel, nemlig 32 kvadratmeter. Fordi tarmen den er sådan en rynket, foldet sag, og hvis vi strækker den ud, ja, så lægger de sig på gulvet af en studenter Lejlighed. Det, jeg gerne vil mande i jorden i aften, det er bakterier for skrækkelsen. Langt, langt de fleste bakterier og vi har i os og på, på os, de er for os. Forudsat, at vi giver dem de rigtige vilkår. Der er lige et lille opgør, jeg må tage med jer, og som jeg har taget med medierne igennem de sidste fem år. Og det er glemt alt om tarmflorer. Det er så poetisk romantisk et ord. Men det er en misforståelse, som er cirka 300 år gammel, da bakteriologerne troede, at bakterier tilhører floran, blomsterride. I dag ved vi, at det holder ikke helt stik for de fleste vedkommende. Så kan vi ikke love hinanden at begynde at bruge de rigtige ord. Det rigtige ord, det hedder mikrobiota, tarmmikrobiota for eksempel. Og det betyder samlingen af de mange forskellige slags bakterier, vi har i tarmen eller på huden eller i næsen. Og så har vi et andet ord, der hedder mikrobiom. Og det er bakterierne samlede DNA-masse. Mange selv videnskabsfolk blander de to ord sammen. Journalisterne gør det selvfølgelig også. Men det, jeg vil tale med jer om i aften, det er overvejende mikrobiotan. Og noget af det, som har gjort dybest indtryk på mig som videnskabsmand i de syv år, jeg har arbejdet med bakterier, er, at tarmmikrobiotaen er personlig. Vi videnskabsfolk samarbejder på kryds og tværs i alle mulige lande, og det er aldrig lykkes for os at finde en tarmmikrobiota, som er ens. Selv enæggede tvillinger har forskellige tarmmikrobiota, og retsmedicinerne har i nogle tilfælde allerede brugt tarmmikrobiota eller tarmmikrobiomet i retsmedicinske undersøgelser, fordi det er mere personligt og præcist end vores eget DNA. Så nu vil jeg gerne byde jer velkommen til en lille rejse. Det bliver en meget smuk rejse. Jeg vil kalde det rejsen til din indre smukke galakse nemlig din personlige og gavnlige tarmbakterier. Og de udgør sammen med os en win-win. Jeg vil gøre nogle stop på vejen her. Og øh, det første stop, det er at adressere spørgsmålet, hvor kommer de egentlig fra? Hvad laver de? Hvad er det, der regulerer dem? kan tarmbakterier at blive syge og komme i ubalance? Og hvad kan jeg selv gøre for at have mange og forskellige tarmbakterierarter i mig? Så vil jeg fortælle lidt om den forskning, som har været en kæmpe oplevelse for mig at være med i, nemlig jagten på de tusindvis af ukendte tarmbakteriearter. Og til sidst vil jeg gerne sige noget om, er vi på vej til at redefinere et apotek. Vel fremtidens apotek vi være baseret på tarmbakterier og det, de lever. Det første er, hvor kommer de fra? De mange gæster, vi har i os. Ja, vi arver dem direkte fra vores mor. Den største fødselsgave og den første, du får det er din mors vaginalbakterier og hendes tarmbakterier. Og hvis I skulle være i tvivl og har glemt det, så bliver I jo født med munden vendt imod mors endetarm. Det er ikke en tilfældighed. Det er evolutionen, der har gjort det på den måde. At jo mere beskidt en naturlig fødsel er, jo sundere er det for baby. Baby skal sluge så mange bakterier fra mors vagina, som overhovedet muligt, og så meget afføring, som det nu er naturligt for baby. Vi ved det kun alt for godt, for de cirka 10 procent af mennesker, der af den ene eller den anden grund, bliver nødt til at blive forløst ved kejsersnit. De arver ikke mors tarmbakterier, de arver ikke mors vaginalbakterier, Og desværre har de en let øget risiko for en række sygdomme i barndommen og mens de er teenager. Så det siger lidt om, hvordan evolutionen har ordnet det her med vaksgiftet fra mor til baby. Det foregår på den måde. Se, bakterieprofilen i tarmen, den er fattig den er smal, den er ustabil i barndommen. Men når man kommer igennem teenagealderen, så stabiliserer den sig. Den bliver rig som en tropisk regnskov. I ved, en tropisk regnskov er karakteriseret ved sin diversitet, sin variation, sin mangfoldighed. Sådan er et sundt menneskes tarmbakterier. Jo flere forskellige arter, i har i jeres indvendige tropiske regnskov, jo mere psykisk, fysisk og åndelig balance er I i. Den brede, rige tarmbakteriesammensætning, sammensætning, den fortsætter med små undtagelser livet igennem, indtil man når det, vi kalder avanceret alder, det vil sige slutningen af 80'erne, hvor vores immunkompetence begynder at aftage, så ændrer tarmbakterierne sig også og begynder at blive fattige og smalle. Hvad er det så, tarmbakterierne gør for os egentlig? De gør så ufattelig meget. For det første, så spiller de en meget, meget stor rolle i vores stofgifte. Mellem 5 og 10 procent af den energi, vi hver dag får tilført fra maden, den bliver omsat af tarmbakterierne, fordi de har nogle gener og dermed nogle enzymer, som kan nedbryde især kostfibre og andre madrester. Og selvfølgelig lave energi til sig selv. De gør det ikke for deres blå øjne skyld, men de laver et overskud af energi, som går igennem vores tarmvæg og bliver opsuget af os, går over i blodet, går i vores fedtsætter, går i leveren og i andre af vores organer. Så der bidrager de med et eller andet sted mellem 5 og 10 procent af vores energistofgifte i døgnet. De producerer også nogle vitaminer, som vi selv har svært ved at producere i til tilstrækkeligt store mængder. Blandt andet nogle B-vitaminer og K-vitaminer. Det gør de også for deres egen skyld, men igen overskud. De producerer en række fede syre, som de selv bruger men som har uendelig stor betydning for os. Og så ændrer de på vores gallesyre. I ved, gallesyrene de er involveret i vores fordøjelse, især af fedtstoffer. Men bakterierne i tarmen, de har nogle, nogle enzymer, så de kan ændre gallesyrene til hormoner, som virker nede i tarmen. Og ikke bare i tarmen, men i hele kroppen. Så det er et fantastisk system. I ved også, at nede i, i tarmen, der har vi en række forskellige celletyper, som danner hormoner. Vi kalder dem enkretiner. Der er et helt batteri af dem. De styrer vores insulinproduktion, blandt andet sammen med, med nogle andre. De styrer vores appetit. Alt det her, det bliver fintunet. Det bliver moduleret af bestemte tarmbakterier. Og så kommer noget af det, som har den rette, rette ret store interesse i øjeblikket tarmbakterierne, i hvert fald hos dyr, regulerer dannelsen af en række signalstoffer, som vi kalder neurotransmitter, som påvirker vores nervesystem, inklusiv store og lille hjerne. I dag ved vi, at tarmbakterierne er involveret i, i jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, men i moduleringen, og tilvis i dannelsen af de her neurotransmitter, 7 af den. Den mest almindelige, det er serotonin. Den kender vi alle sammen. Cirka 60 procent af den serotonin, vi danner i døgnet, den bliver dannet nede i tarmen under kontrol af bestemte tarmbakterier. Men der er seks andre neurotransmittere nede i tarmen, som bakterierne er involveret i at danne. Og det er måske det mest kendte og måske allermest vigtige, det er jo, at ca. 70% af alle vores immunceller, vores immunkompetencer, og der er ret, ret mange forskellige immunceller, typer af immunceller, de hører hjemme nede i tarmen, og de er under konstant kontrol af vores tarmbakterier. Så I kan godt se, vores afhængighed, vores mutualisme, vores win-win. Lige nogle korte ord om fordøjelsen. Som sagt, kostfibre og andre madrester, det bliver af bakterierne omdannet til noget, vi kan optage, går over tarmvæggen og over i leveren og over i fedtcellerne. Og det her er det igen et kompliceret billede, vi skal ikke gå i detaljer, af immunkompetencen. Men som sagt, så går det begge veje. De gavnlige tarmbakterier de træner lige fra vores første, måske minut efter vi bliver født, vores immunkompetence, vores celler. De opdrager dem, og det gør de livet igennem. Vi kan slet ikke undvære dem. Og de holder alle de sygdomsfremkaldende bakterier stangen under normale forhold. Til gengæld reagerer vi som værtsorganisme med at danne en række stoffer, som holder bakterierne i skak, så de ikke breder sig alt for meget ind i kroppen på os. Så jeg vil jeg gerne en lille smule om det der med følelser, tanker. Hvem er der en, der står på kommandobroen? Er det det, vi lærer der af Freud? Eller skulle vi tage og glemme Freud et øjeblik? Vi kender alle sammen den, det udtryk, en kliché, som hedder min mavefornemmelse. Men er der et biologisk grundlag for den? Måske. Tarmbakterier ved vi i dag, i hvert fald hos dyr, påvirker hjernen, og hjernen påvirker tarmbakterier. På mus er det udforsket i detaljer. Hos, men hos mennesket ved vi desværre ikke særlig meget endnu det er, som I kan forstå, rigtig, rigtig svært at lave lignende undersøgelser på mennesker. Men der er en kommunikation mellem tarmbakterier og hjernen, sekund for sekund, mens vi sidder her. Hvis vi begynder med et tallet, som vi, har, ups, som vi har herovre, så bliver der i tarmen dannede signalstoffer, som vi kalder cytokiner. Nogle kalder dem også betændelseshormoner. Og de bliver dannet under kontrol af bakterierne. Toren, det er vagusnerven, som jo ligger i tarmen, igennem hele tarmen, og signalerer op til hjernen. Og der ved vi i dag, at bakterierne sender stoffer hen til vagusnerven, og på den måde sender signaler op til hjernen. Og som jeg sagde før, de danner masser af neurotransmitter, andre signalstoffer, som påvirker bestemte dele af hjernen. Og fra hjernen går det så sekund for sekund signaler tilbage til tarmen og til tarmbakterierne. Så vi har sådan et lukket kommunikationskredsløb. Vi kender det alle sammen, når vi skulle op til det grønne bord til eksamen. Det der med maven. Det er lidt mm, sommerfugl i maven. Det er det system, der fungerer her. Og vi ved i dag, at i løbet af sekunder, så kan den relative fordeling af tarmbakterierne ændre sig. Så vi bruger nu ordet inden for videnskaben, det hedder psykobiota. Og det er baseret på studier på bakteriefri mus. Man kan nemlig afle bakterier sterilt, så de ingen bakterier har i tarmen. Eller man kan ændre på musens tarmbakterier ved at give dem antibiotika at slå hele batteriet af bakterier i hjel, Eller man kan tilføre dem levende bakterier, som man kalder probiotika. Og ved at gøre det, så ændrer man tarmbakteriernes relative sammensætning og funktion, og man kan påvise strukturelle ændringer i bestemte områder af musenes hjerner. Så ved at manipulere med musens tarmbakterier på den her måde, så kan man faktisk skabe, hvis jeg må bruge ordet, en musepersonlighed efter for godt befindende. Man kan lave meget ængstelige mus. Man kan lave nysgerrig mus. Så nysgerrig, at i naturen vil de omgående blive et af en kat. For de tager ikke de nødvendige forholdsregler. Man kan lave overmodet mus, det tager alt for mange chancer. Man kan ændre på musens kognitive evner, så den lærer meget, meget hurtigere, eller lærer meget, meget langsommere. I ved, man kan lære en mus, ligesom en cirkushest, forskellige ting i buret. Og man kan ændre på musens smertetærskel. Bare ved at ændre på tarmbakteriets sammensætning. Noget af det, man er kommet et stykke af vejen ved, Hen ad vejen med, er, at man har påvist, hvad det er for nogle molekyler, der bliver dannet af tarmbakterierne, og på den måde er med til at forme musens adfærd. Det mest lovende eksempel er en form for autisme hos mus. Det er en form for autisme, hvor musemorder får påført en bestemt infektion under sit svangerskab. Så føder hun autistiske. Museunger. Vi ved også fra kvinder, der har haft bestemte former for infektioner under svangerskabet, har en øget risiko for at føde autistiske børn. Men med de her mus, så kan man se, at musens tarmmikrobiota er totalt endevendt. Den er helt ud af orden. Og de her, nogle af de producerer et bestemt stof, som hedder 4 etyl sulfat som er øget 46 gange. Ikke 46 procent, 46 gange. Det er monstrøst. Så tog forskerne det her stof og gav til raske mus, som så også blev autistiske. Det allersmukkeste ved den her historie, det er, at når man gav musene, de autistiske mus, en bestemt gavnlige bakterier, som hedder Bacteroides fragilis, så blev tarmvæggen tæt. Tarmbakterierne kom i indbjørtes balance, og 4 etylfenylsulfat sulfat faldt til normale værdier, og autismen forsvandt. Det er det mest slående eksempel, vi har i dyreverdenen i øjeblikket, på at der er et sammenspil imellem en alvorlig psykisk sygdom med dyr og tarmbakterierne. Det er uamtvisteligt. Spørgsmålet er, om noget lignende gør sig gældende hos mennesket. Det ved vi ikke. I øjeblikket er vi i gang med at undersøge skizofreni hos mennesker, i håb om, at vi kan hjælpe bare nogen af dem. Se, der er rigtig meget i det postfaktuelle samfund, hvor der dannes menigheder af lægefolk, jeg mener, at man skal tage sådan nogle resultater her og overføre til mennesker omgående. Og jeg er mange påstande. Jeg vil bare advare imod den. Menneske og mus er ikke de samme. Der kan være meget store forskelle, men det kan også være meget store ligheder. Vi ved det bare ikke i øjeblikket. Men pas på, at ikke at falde i grøften i det postfaktuelle samfund. Der bliver gjort rigtig meget i øjeblikket omkring de traditionelle probiotika, som vi kender og køber nogle af os, når vi tager søde på eller andet sted i verden mod turist med DR. Det vil sige mælkesyrebakterier og bifidobakterier. Og selvfølgelig er der en masse forskning i gang for at finde ud af, om sådan nogle trivielle bakterier, som kun udgør 1-2% af de bakteriearter, vi har i os, påvirker psyken. Og der er nogle ganske få iagtagelser, der peger i den retning, men jeg skal igen advare, undersøgelserne er få, de er små, og de har ikke et stort videnskabeligt evidensgrundlag. Men der er meget, meget stor bevågenhed, og her inden jul var jeg til den første verdenskongres om Mind, Mood and Microbes, som blev holdt i Amsterdam. Så jeg kan bare sige, at der er rigtig, rigtig meget forskning på området. Mit skøn vil være, at det vil tage 10-15 år, inden vi med rimelig videnskabelig evidens kan udtale os om sammenhænge. Så spørgsmålet, hvad med syge, syge mennesker og deres tarmmikrobiota, det er et stort spørgsmålstegn. Hvad er det, som regulerer tarmbakterierne? Ja, vi har været inde på det. Det forhold under svangerskabet og i den første levetid. Det er vores egne gener, det er vores nærmiljø, det er mad, det er medicin. Og under svangerskabet, der er der jo rigtig meget, der gør sig gældende. Se, har mor fået antibiotika under svangerskabet, så er ens bakterier jo selvfølgelig ændret, og det påvirker barnets udvikling. Mor har mor haft andre infektionssygdomme, har hun været stresset, påvirker også barnets tarmbakterier. Er barnet født til normal termin, eller er det født før tiden? Det påvirker tarmbakterierne. Det har vi talt om, om mor blev forløst, eller barnet blev kommet til verden ved kejsersnit, så er der også andre tarmbakterier hvis man får modermælk, eller man får erstatning, påvirker det tarmbakterierne. Så det allervigtigste måske, det er, hvad hvor mor spiser, om hun er syg under svangerskabet, om hun får antibiotika og selve fødselen. Og vi ved også, at hvis barnet får antibiotika i det første halve leveår, har det stor betydning for tarmbakterierne, og for risiko for sygdom. Et par ord om arv. Vi ved ikke forfærdelig meget, men der er en 3-4 solide studier, hvor man har sammenlignet dele af vores egen arvemasse og bakterierne, vi har i tarmen. Og der er nogle bestemte områder i vores eget DNA, som kontrollerer tarmbakterierne, hvilket vi vil tolererer. Men fra dyr igen, fra mus, ved vi rigtig meget. Der er lavet det, vi kalder nok out forsøg Det vil sige, at man kan gå ind teknisk og slukke for et gen af gangen i musens arvemasse. Jeg vil bare vise jer et eksempel. Der er lavet mange eksempler. Det er alle sammen eksempler, hvor man slukker for et gen, som regulerer immunkompetencen. I det her tilfælde er det et gen, der kontrollerer det er et protein, der hedder Toll-like receptor 5, og det er ret, ret spændende. Når musen får slukket for det her, så bliver den tyk. Den bliver insulinresistent. Den får for højt blodtryk. Den får for meget fedt i blodet. Og samtidig får den massive forandringer i sin tarmbakterie. Og det interessante, det er, at når man tager afføring fra sådan en mus, og giver til en rask bakteriefri mus, så får den de samme symptomer. Så det hele sidder i tarmbakterierne her. Og her er billedet af musen, hvordan den ser ud, når den får slukket bare for et gen. Så det siger lidt om, hvor stærk en samspil der er imellem genmassen og tarmbakterierne. Så nogle af os er så heldige, at øh, vi har kæledyr. Og øh, i familier med kæledyr, der har man en rigtig god indre tropisk regnskov, som er mangfoldig og meget varieret. Så det der med at kysse hunden godnat, det er slet ikke nogen dårlig idé. Det, det der betyder allermest, i hvert fald med den viden, vi har i øjeblikket, det er den mad, vi spiser, når vi taler om regulering af sammen mikrofioltag. Så jeg vil sige, du lever ikke et kedeligt liv. Faktisk holder du fest hver dag, og du er festens midtpunkt. Og du har de her 50 billioner gæster i dit indre hjem. Men der er en ting, jeg gerne vil gøre dig opmærksom på, og det er sammensætningen af selskabet og omkring festbordet, er helt afhængig af, hvad du serverer for gæsterne. Tænk lige lidt på den, også når I kommer hjem i aften. Se, fedtholdt i mad fra dyr gør tarmen utæt og øger væksten af bakteriearter, som fremkalder inflammation, ikke alene i tarmen, men i hele kroppen. Vi går skal ikke gå ind på mekanismerne her. Der bliver dannet en række betændelseshormoner, som giver de her problemer med inflammation og nedsat virkning af insulin, og forstadier til f.eks. For type 2-diabetes og hjertekræftsygdom. Grøntsager har den modsatte virkning, der er tilbage i den, eller den tropiske regnskov. En ting, som vi ikke anede, før vi fik mulighed for at kigge lidt nærmere på de her bakterier, det var, at kød fra firebenede dyr, køer, grise, får, indeholder store koncentrationer af stoffer, som bestemte tarmbakteriearter omdanner til molekyler, som laver overforkantning, det vil sige blodpropper i hjerte og i hjerne. De stoffer de hedder kolin og l -karnitin. Og de bliver af nogle bestemte tarmbakterier omdannet til et stof, der hedder 3-metyl-amin eller TMA som via tarmvæggen går over i blodet og til leveren, hvor det bliver oxideret til 3-metylamin, N-oxid, som er mere overforkaldningsfremkaldende og blodpropfremkaldende end det dårlige kolesterol. Det er baseret primært på studier på mus, men her for nylig er det gentaget på mennesker. Så et øjeblik af selvrenselse. Det er cirka 12 timer siden, du fik din morgenmad, så hvad foregår der egentlig? Så så det er en morgenmad sådan her ud, eller sådan her. Så kan du selv forestille dig, hvad der foregår. Og hvis bakterier havde taleret, så ville nogen af dem måske spørge, kalder du det, du spiste i morges for et fest, et festmåltid for os. Så er vi ind på noget her, som former, hvem vi er som menneske. Vi er inde på selvforståelse. Vi er inde på udvikling af os som menneske. Og det helt store spørgsmål, som journalister elsker at stille os, det er jo, hvad bør jeg så overveje at spise ud fra den viden, vi i dag har om tarmbakterier? Og det, jeg vil sige, det er, at når vi taler om kostråd, så skal der aldrig ses i isolation. Det skal ses i helheder. Det er ikke bare et spørgsmål om tarmbakterier, det er et spørgsmål om al den viden, vi har genereret i flere generationer af videnskabsfolk. Så det, jeg gerne vil understrege, det er, hold jer til de almene officielle kostråd. Men overvej og find din egen vej inden for de rammer. Og ud fra den viden, vi i dag har om tarmbakterier, så kan vi give de her råd. Man spiser mere af alle slags grøntsager, alle slags bær, fjerkræ, fisk, skalddyr, kartofler, havre, ris, hirse, bogvede, quinoa, avocado, mandler, nødder, surmælsprodukter og ost. Og det, man kan overveje at begrænse, er altså herovre på den anden side. Det er selvfølgelig fed mad, især for dyr, kød fra firebenede dyr, det betyder ikke, at man ikke skal spise det. Men prøv at overveje måske at begrænse det. Det gælder især kager, softdrinks, sukkeret mad. Det gælder gluten. Cirka 15 procent af befolkningen ved at I får luft i maven, opspildethed, andet ubehag af glutenholdt i mad. Alle de pizzaer, alt det brød, der bliver spist i det her land. Cirka 15 procent af befolkningen lider dagligt vi har nu undersøgelser på tarmbakterier, der viser, hvordan gluten markant ændrer på tarmbakterier sammensætningen. Laver masser af luft i maven og laver meget andet. Konsistensmidler, det er dem, vi kender med E400 eller andet fra mayonnaise og mayonnaiseholdige salater og Thousand Island dressing. Det fjerner det slimlag, som I har i maven. Det er derfor, at man har lavet konsistensmidler, fordi det er unaturligt at forene vand og olie. Og når I kommer dem i maven, så fjerner I det slimlag, der skal beskytte tarmvæggen, og I penetrerer de sygdomsfremkaldende bakterier ind. Sakkerin, og sakkerin, er vist at være meget skadelig for tarmbakterier sammensætningen. Noget af det, vi forskere er meget optaget af i øjeblikket, det er at finde ud af, hvem er det, der står på kommandobroen? Hvem er det, der bestemmer vores madpræferencer? De fleste af os, vi er illusoriske, tror jeg, og tror det er os selv. Men der er i hvert fald begyndende evidens for, at når først er kommet i vane med for eksempel at spise mange grøntsager, så er det mange molekyler, som kommer fra grøntsagerne, og som også tarmbakterierne laver ud for grøntsagerne, de ryger selvfølgelig op til hjernen og er med til at bestemme jeres fødevarepræference. Modsætningen, hvis I er vant til at spise argentinske bøffer, så tror jeg, I ikke I kan leve uden det. Men det er ikke jer, der bestemmer det for mine tarmbakteriernes molekyler, som gør krav på det. Det er indtil videre en hypotese, som vi arbejder med, at det muligvis er meget mere kompliceret, end vi tidligere har antaget. For nylig så udgav Irene Brundtom en bog, som jeg fik lov at bidrage en lille smule med, det hedder Tarma i topform. Den er udgivet i september måned på Politikens Forlag, og det går vi i detaljer med alle de her ting. Et af de spørgsmål, der tit bliver stillet, det er, at jeg kan lynhurtigt ændre på min tarmbakteriers relative fordeling, og det kan du. I løbet af 48 timer kan du ændre på den relative fordeling af din tarmbakterier. Det er selvfølgelig naturen, der har lavet det sådan, at hvis du øh, tager flyveren til Indien, og du får serveret indisk mad, ja, så skal du også gå og overleve på indisk mad. Så derfor får du en anden relativ fordeling. Men det gælder også, hvis du switcher fra at overveje en argentinsk bøffer til at overveje en vegetarisk kost, så kan du omstille dig på 48 timer. En anden ting for at være i det der med at give råd, omsorg for dine bakterier ud over maden, det er selvfølgelig, de skal have en masse væske. Mange mennesker glemmer at drikke to liter vand om dagen. Nu taler vi om vand. Oven i kommer kaffe og te. To liter om dagen. Glem ikke din motion for at holde tarmpestaltikken i orden. Og så er det noget, der hedder transit. Det er at tømme tarmen. Og den sunde tarm, den tømmer sig to til tre gange om dagen og ikke to til tre gange om ugen. For det øjeblik, den tømmer sig langsomt, så ophulst der en masse negative stoffer fra tarmbakterierne, som går over i blodet. Der er mange forskellige former for medicin, som går ind og modulerer tarmbakteriernes sammensætning og funktion. Og jeg kan ikke gå i detaljer. I dag ved vi, at 40 forskellige former for medicin påvirker tarmbakterierne og deres funktion. Det mest kendte og oplagte, det er selvfølgelig antibiotika. Og jeg står ikke her for at fraråde brug af antibiotika. Antibiotika er selvfølgelig et af menneskehedens største goder i, i moderne tid, men det skal bruges med omtanke. I ved, når I er fyldt 20 år, så har I i gennemsnit i den vestlige verden fået 18 antibiotikakurer i gennemsnit. Og det har ændret på jeres tarmbakterier. Når vi sammenligner tamborter med på en dansker med en, som lever i Ghana, i Afrika, så er diversiteten, altså mangfoldigheden af tarmbakteriarter, meget, meget større der. I den vestlige verden er vi blevet relativt fattige. Og det skyldes muligvis, vi ved det ikke med sikkerhed, men det er en af hypoteserne. Øh, let et overmodet brug af antibiotika. Vi ved også fra befolkningsundersøgelser, at især inden for det første halve leveår, er det vigtigt, så vidt muligt, at spare på antibiotika. Jeg står ikke her for at fraråde brug af antibiotika, men jeg plejer at sige til lægerne, at I skal virkelig tænke jer godt om her, og være så sikker i jeres diagnose, som det kan lade sig gøre. Fordi der er en øget risiko for, barn at barnet udvikler fedme, hvis det har fået antibiotika inden for de første seks måneder. Kan tarmbakterier blive syge? Ja, det kan de. Vi kalder det det videnskabelige sprog dysbiose eller ubalance i deres sammensætning. Og det er næsten lige meget, hvilken sygdom vi ser på. I kan vælge jeres favorit her, om det er kronisk træthedssyndrom, eller det er tygtarmsbetændelse, eller, eller, det er blodpropper, eller det er astma, eller det er depression, eller det er gigt, så har hver sygdom, når vi kigger på tarmbakterierne, sin sygdomsspecifikke profil, sine ændringer. Se, der hvor vi kommer til kort, det er det jo meget godt at leve de her statistiske sammenhænge. Men det siger jo ikke noget om, om der er en årsagssammenhæng. Hvad er hønnen, og hvad er ægget? Hvad kommer først? Hvad kommer derefter? Et af de, en af de måder, vi prøver at komme lidt tættere på mere solid videnskab og finde ud af, om der er årsagssammenhæng, det er ved at lave transplantation. Det vil sige, at vi tager afføringen fra syge mennesker og giver til bakteriefrige mus eller rotter og så ser vi, om vi kan reproducere, om vi kan genskabe sygdommene hos mus og rotter. Det kunne være et fingerpar om årsags sammenhæng. Der, hvor man er kommet længst, det er ved fedme hos mennesker. Der gjorde man nemlig det, at man identificerede en række enæggede tvillinger. Og I ved, enæggede tvillinger, de har det samme genom, deres egen arvmasse i sig. Og vi ved også, at fedme hos mennesker, det skyldes i vid udstrækning, ændringer i vores egen gener. I dag ved vi, at der er cirka 160 steder i vores egen arvemasse, der har disponeret til fedme hos mennesker. Men vi ved også, at der er andre årsager til fedme hos mennesker. Men for at komme uden om den genetiske årsag, så tog man enedigede tvillinger, hvor det ene sæt tvillinger, de var slanke, og det andet sæt var rigtig, rigtig tykke de havde de samme gener. Så fedmen hos den, de tykke tvillinger kunne ikke skyldes ændringer i generne, men i hvert fald ikke i de strukturelle gener. Så gjorde man det, man tog afføring fra den slanke tvilling, eller tvillinger, og gav til raske mus, som i løbet af få uger blev rigtig tykke. Sl Sluder, de får blive slanke, det var de slanke tvillinger. Men så tog man kontrolforsøget og tog afføring fra de tykke og gav til samme slags mos, som så blev hurtigt tykke. Så her har vi et fingerpeg om en årsags sammenhæng. Noget lignende har man for depression hos mennesker. Der har man taget afføring fra svært depressive mennesker og givet det til bakterier bakteriefrie rotter, som så også bliver depressive. Altså depressionen overføres via bakterierne. Så den hypotese, vi videnskabsfolk arbejder med i øjeblikket, den ser sådan her ud. Se, alle os herinde har formentlig cirka 20 dispositioner til alvorlig sygdom. Det kan være kræft af den ene eller anden art, det kan være tidlig indsættende overforkaldning, det kan være Alzheimer, det kan være Parkinson, det kan være astma. Vi er alle sammen genetisk set brødende kar. Det er det, vi kalder polygenetiske sygdomme. Vi er fyldt med programmeringsfejl fra naturens side, alle sammen. Men man kan spørge sig selv, hvorfor får vi så ikke alle sammen 20 forskellige sygdomme, inden vi dør? Hvorfor går vi gennem livet med måske kun en enkelt eller et par stykker og nogen er så heldige at gå igennem livet, uden at blive kronisk syg. syg. Hvad er der i spil her? Og den teori, vi arbejder med i øjeblikket, det er, at tarmmikrobiotaen spiller ind. Så, så længe heroppe, her har vi sådan en, en, person, det kan være dig eller mig, som har en genetisk sårbarhed, for eksempel fra Parkinsons sygdom. Men så længe vedkommende lever rigtig sundt og har en sund tarmmikrobiotag, så kommer den her sygdom ikke til udtryk. Men det øjeblik, at man spiser usundt, eller man måske har nogle kroniske infektioner, så ændrer tarmmikrobiotaen sig og begynder at lave nogle molekyler, der går i blodet, og aktiverer den her sårbarhed hos mennesket. Og så går man fra at være bare en, der går med den, den genetiske sårbarhed i sig, at man er rask, til at blive en syg person. Og den måde, vi prøver at bevise det her på, det er så, vi tager afføringen fra den syge person, der nu har udviklet Parkinson, og giver til en mus, som også er genetisk disponeret til Parkinson, men som ikke har Parkinson, som er rask, ligesom personen derop, og så udvikler musen Parkinsonisme. Det er den måde, vi arbejder på videnskabeligt i øjeblikket, for at komme tættere på årsagssammenhænge med en række sygdomme. Nå, vi skal tale lidt om øh, jagten på de mange ukendte bakteriearter. Og øh, den udfordring, som vi havde for syv år siden, det var at omkring 80 procent af de tarmbakterier, vi har i os, de lever anaerob, det vil sige, de er langt nede i tarmen, hvor de lever uden ilt. Så det er øjeblik, vi tager dem op i en petriskål i laboratoriet, så dør de. Så ilt, det dur ikke der. Så derfor havde vi ikke kendskab til størstedelen af den her galakse for syv år siden. Jeg var så heldig at øh, blive en del af et øh, træsiffert millionbeløb fra tre steder. Det ene det var Lundbækfonden, det andet det var øh, det Europæiske Forskningsråd, og det tredje var Nordnordiskfonden. <clears throat> så det øh, satte næsten en kvart milliard kroner i ryggen af os. Og derved startede vi det europæiske initiativ, til ligesom at bruge vores viden inden for genomforskningen til at identificere 80% af tarmbakterierne ud fra deres DNA. Vi kan ikke dyrke dem, men vi kunne prøve at se om med den viden, vi havde fra vores egen genom, om vi kunne bruge den til at identificere den. Så i et af konsortierne, det var EU-konsortiet, som hedder Metagenomics of the Human Intestinal Tract, der var ambitionen at få identificeret tarmbakterierne i et katalog, og så prøve at tage de her gener og sætte dem ind i de kendte bakteriegenomer, og ellers lave det, vi kalder virtuelle genomer, og så bruge det i sygdomsforskning. Så jeg tog til Kina sammen med min kone og boede derovre i næsten to år. Vi aktiverede en masse forskere her i København, blandt andet på DTU og her på Københavns Universitet. Vi havde en masse elitære forskere fra Tyskland, Holland, Belgien og Frankrig med os. Og derudover så havde vi et stort, stort hold kinesiske forskere i Shenzhen, som ligger uden for Hongkong med os. Shenzhen er verdens største genforskningsinstitut med 5.000 elitære forskere. Og jeg var så heldig at få lov at hyre et par hundrede de her soveposerne med, de arbejdede uafbrudt i 9 måneder, syv dage om ugen. De sov fem timer i døgnet. De havde verdens største maskinpark på det tidspunkt af DNA-sekvenatorer, 32. De havde en af de største supercomputere i verden. Det var den anden forudsætning for at kunne akkumulere de mange data, der blev lavet. Så i bagagen havde jeg 86 afføringsprøver her fra Danmark, på tørre is. Og ud fra dem oprænsede vi så DNA, kom ind i de her mange maskiner, kom ind i de mange supercomputere, og så blev der sat et hold af matematikere på, som laver matematiske bakterier. Vi har jo aldrig set dem. De er virtuelle. De er defineret matematisk. Ambitionen lykkedes så i løbet af fire år, publicerede vi i 2010, altså det gik ja, ikke engang fire år, det gik to og et halvt år, i Nature, det der hedder Our Other Genome. I ved, i 2001, der blev det til den amerikanske præsident overragt det humane genom på 18.000 gener cirka. Her identificerede vi Our Other Genome, nemlig tarmbakteriernes genomer eller gener, som udgør mange gange flere 3,3 millioner gener. Derved identificerede vi 1.100 hyppigt forekommende tarmbakteriearter, og de var selvfølgelig ukendte. Og hver især har vi ca. 160 hyppigt forekommende tarmbakterier, og derudover har vi flere tusinde sjældne bakterier. Her for nylig gik vi videre og identificerede et nyt katalog, og nu er vi oppe på 9,9 millioner gener og har derved næsten mættet antallet af gener. Så man kan spørge, hvordan kan vi komme fra matematik og virtualitet over til noget, der kan bruges i det virkelige liv? Og det her var DTU her i København, Danmarks Tekniske Universitet, helt afgørende, som Empel i Heidelberg, til at definere øh, matematiske øh, bakterier, så vi Identificerede cirka 700 matematiske bakterier, virtuelle bakterier, som vi bekræftede ud fra kendte bakterier, var reelle nok. Og udover det, så identificerede vi cirka 7.000 virus, som vi har i, i tarmkanalen. Og nu hvor jeg skal lidt runde af, så vil jeg gerne give nogle få eksempler på, hvad vi har brugt det til. Et af de første arbejder, vi publicerede i Nature, baseret på de her nye tilgange, der viste vi, at diversiteten og mangfoldigheden af tarmbakterier, vurderet ud fra tarmbakterier, generne, er helt afgørende for, hvor sunde vi er. Og det blev lavet på danskere her i København. Og det viste sig, at hver femte voksne danskere har 40% færre bakterier end flertallet. Vi kender ikke årsagen, muligvis antibiotika. Men hvis man har relativt få tarmbakterier, hvad betyder det så for ens helbred? Og det vi kan se, det er, at så har man en øget risiko for at have fedme, man har for høje koncentrationer af de skadelige fedtstoffer i blodet, og man har inflammation, det vil sige en form for betændelse i hele kroppen. Et af de andre arbejder, vi for nylig publiceret i Nature, det kommer fra noget, der hedder Metabolismecenter, hvor man især er interesseret i livsstilssygdomme som diabetes og fedme, så derfor er jeg selvfølgelig forpligtet på at lave den slags forskning. Så vi gik ind og undersøgte tarmbakterierne, om de spiller en rolle i udviklingen af type 2-diabetes. Og det viser sig, at type 2-diabetes har ubalancer i tarmmikrobiotaen, især med tab af smørsyreproducerende tarmbakterier. Og øh, vi viser også, at det mest anvendte lægemiddel til behandling, af blodsukker, som hedder metformin, virker til dels ved at ændre tarmbakterierne. Så her så vil vi sådan set to fluer med et smæk. Se, længe før type 2-diabetes, som vi ved er en folkesygdom, udvikler sig, så har man nedsat virkning af det insulin, der regulerer blodsukker, som hedder insulin. Og den nedsatte virkning kalder vi insulinresistens. Og insulinresistens, det kan man have af mange årsager. En af de vigtigste, det er manglende daglig motion, eller at man spiser for meget og bliver for overvægtig. Men vi stillede spørgsmål, spiller tarmbakterier en rolle? Så vi publicerede her for nylig et, et tredje arbejde i Nature omkring de her ting, hvor vi viser, at seks forskellige slags bakterier bidrager til udviklingen af insulinresistens, Blandt andet ved, at de producerer nogle bestemte forgrenede aminosyre, som i kroppen hæmmer virkningen af insulin. Til sidst tilbage i verden, Og uh, vi kender alle sammen eventyret om det lille spejl på væggen der. Så du lille spejl på væggen der, hvilke bakterier har mig kær? Hvad kan jeg forvente, hvis jeg giver den gode vilkår? Og hvad kan vi forvente i fremtiden? Jeg tror, der er en mulighed for, at fremtidens apotek får elementer fra tarmbakteriernes verden. Dels vil oprensede bakterier formentlig i fremtiden blive brugt til at forebygge en række sygdomme ved at man dagligt tager en kapsel af mange forskellige sundhedsfremmende bakterier. Dels vil man få identificeret mange af de molekyler, som bakterierne producerer, og som vi ved er med til at regulere, hvem vi er, vores helbred, hvad vi gør, og hvad vi tænker. For nylig skrev jeg en, oversæg, en videnskabelig oversigtsartikel i et tidsskrift, og det viser sig, at i øjeblikket er der over 1.000 forskellige kliniske undersøgelser verden over, over på vej til at undersøge, hvilken rolle tarmbakterier spiller i forebyggelse og udvikling af sygdom. Og selvfølgelig også de molekyler, de spiller. Og her har jeg bare lavet en figur i den videnskabelige oversigtsartikel, der siger noget om, hvor langt man er kommet. I ved fra medierne, der hvor man er længst, det er selvfølgelig, at man kan i dag kan få kapsler eller direkte afføring ned gennem spiserøret eller op gennem endetarmen fra en restdonor. Ligesom man kan få en bloddonation, så kan man i dag også få en donation fra en afføringsbank på en indikation, og det er en livstruende diarrésygdom, som er forårsaget af en alvorlig bakterie, der hedder Clostridium difficile. Det er den eneste indikation i Danmark, som Sundhedsstyrelsen og Lægemiddelstyrelsen giver tilladelse til. Men der er en succesrate på 90 procent. Det er ellers en dødeligt forløbende sygdom i mange tilfælde. Jeg nævner det her som et eksempel på den magt og kraft, der ligger i et sundt tarmbakterieøkologi. Der er overhovedet ingen tvivl om, hvor stor en kraft, der ligger her. Et andet sidste eksempel, jeg gerne vil dele med jer, det er, hvor langt man er kommet inden for kræftforskning. I ved, at i mange år har vi haft kemoterapi, der hvor man taber hår og meget andet, men inden for de senere år er det blevet immunterapi, som også vender frem med forskellige former for antistoffer. Og det har været nogle kæmpe kvantespring, der er foretaget her succesraten er stadig begrænset, ligger et eller andet sted mellem 20, omkring 20 procent. Og det store spørgsmål for kræftforskere, det er selvfølgelig, hvorfor har vi ikke en succesrate, der er meget højere, når vi bruger immunoterapi til behandling af forskellige former for kræft. Og her er der fingerpeg om, at tarmbakterierne er stærkt involveret. Der er nemlig nu en række videnskabelige undersøgelser, der er publiceret inden for de sidste tre år, i nogle af verdens mest fremragende videnskabelige tidsskrifter, som Nature og Science, der viser, at gavnlige, bestemte gavnlige bakterier producerer nogle bestemte molekyler, som bestemmer, om immunoterapien er effektiv eller ej. Skriv ikke til mig i morgen, de er der har kraft i familien. Om jeg kan hjælpe jer, det kan jeg ikke. Det her det er grundforskning. Jeg nævner det bare som eksempler på, hvad der måske venter af gevinster i fremtiden. Den fremtid længde ved ingen af os. Det er måske 5 år, det er måske 10 år, det er måske 15 år fra nu af. Som videnskabsfolk må vi altid være meget ydmyge, og derfor har jeg behov for det sidste at komme med mine erkendelser og bekendelser. Vores viden inden for videnskab er fragmentarisk, og enhver videnskabsmand ved, at der ikke er nogen egentlig sandhedsværdi absolut, i absolut forstand i videnskab. Ingen gang tyngdekraften måske er absolut. Også den er udfordret. Så jeg bruger ordet sandsynlighedsværdi og ordet midlertid. Så rettelakken skal ofte findes frem i videnskaben, og det lige knappen skal aktiveres. En af de store forbilleder, jeg har haft, fra jeg var ganske lille, er den græske filosof og metafysiker, Heraklit. Og mange af jer kender noget af det mest berømte, han har sagt. Det er, at verden er i konstant bevægelse. Alt flyder. Og det gør det i videnskab. Det gør det i biologi. Det gør det i hele universet. Tænk bare på vores egen planets indre. Den viden, vi har om vores samboende mikrober, er indtil videre kun at betragte som overfladiske snapshots. Med vores rationelle jeg, det vi kalder intellektet, forsøger vi at kategorisere mikrobernes liv i kollektivet med vores eget liv. Vi har en trang til at systematisere, kategorisere. Men mikrobernes galakse er overvældende kompleks og er så dynamisk, så jeg ikke drømmer om det. Og den er sammensat af meget andet end bakterier. Der er ti gange så mange virer i tarmen på dig end bakterier. Så jeg kan sætte nul mere på de 50 billioner. Der er svampe. Der er meget andet dernede. Langt det meste om vores samlede tarmmikrobiota er i øjeblikket ukendt. Jeg vil slutte af med den her gentleman, Einstein fra 1921, et af hans mest kendte citater. The intuitive mind is a sacred gift, and a rational mind is a faithful servant. We have created a society, including a scientific society, that honors a servant and has forgotten the gift. Det er altid i hvert fald for mig personligt en reminder om, at det er godt at bruge sin forstand, sit intellekt. Men det er endnu vigtigere at være i besiddelse af en intuitiv lytten. Einstein sagde også, de største erkendelser, jeg har lov og få i mit liv blev givet mig intuitivt og efterfølgende behandlet rationelt. Det tror jeg, at vi videnskabsfolk kan have i mente, når vi taler om så komplekst et økosystem som tarmbakterierne. Vi prøver at gøre det i en vis udstrækning. Vi opstiller ikke længere hypoteser. Vi laver datadriven forskning, det vi også kalder agnostisk forskning. Det vil sige hypotesefri, vi men det betyder også, at det er kun er tentative konklusioner, vi kommer frem med. Konklusioner, som skal efterprøves efterfølgende i uafhængige studier. Så tak til de mennesker, der har haft tillid til os og stillet så store midler i ryggen af os dem, der kickstartede det hele, var Lundbækfonden med Lukamp, konsortiet, derefter og samtidig EU med Metagenomics Genomics og the Human Intestinal Tract. og sidst har jeg været så heldig at få Nord Nordisk Fonden i ryggen. Så vi skal ikke fortvivle, at vi er en del af bakteriernes univers. Vi skal kende forskel på, hvem der er nummer et og hvem der er nummer to i det her univers. Men jeg tror, vi skal prøve at drage fordel af, at vi er en del af dem. Tak skal I have.